Say, man, who's that cat coming down the street? I don't know, but it sounds to me like that's Wicked Man with the bone. Sure having himself a ball. Velkommen til Radio 33, tredjedel, det bedste radioprogram i verden, hvis det ikke var for alle de andre. Ja. Oh yeah. Og det har vi fået brev på. Ja. Programmet, der har den mest awesome kvinde. Tillykke, Christoffer. What? Nemlig. Skammer jeg ikke nogen gange? Jo, meget. Velkommen til et radioprogram, som er lidt ud over det hele i dag. Kan man vist godt tillade sig at sige. Jo, det er så. Den er lige kigget på, så smider jeg den væk. Det skal lige siges, at Mads har mistet sine briller. Ja. Så han kan ikke se en skid. Jeg kan ikke se noget som helst. Så hvis nu, at man forestillede sig en verden, hvor det kun var os, der lavede radio, ja, så ville vi være nummer 1. Ja, nummer 1. Fordi jeg er jo vild med taberprogrammet. Det er det bedste. Men du lytter til dem, ikke også? Jo. Ja. Man går ind på vores hjemmeside på radioalber.dk og hører med vores podcast. Ja. Jeg er derinde lige nu, og den er flot. Der tænker jeg, haps, research. Ja. Skriv ned. Ja. Sig højt, om man kommer hen. Så er det simpelthen Så det er et erotisk adjektivt. Det er bordaligt. Ja, det er så dejligt. Og jeg fik fat i ham, og han sagde, ja, jeg kommer. Knaldgod. Nå. Men... Ja, det er jo mere spansk, end det er jo fynsk, det der, de beskidte dyr. Se! Så taberagtigt er vi heller ikke. Jeg er et stykke soul. Du er ren soul, fordi du er sort. Ja, jeg har jo været ude og købe en jetjager tidligere i dag. Nej, det har du da vel ikke? Jo, jeg var ude og drikke noget kaffe, så var jeg ude og købe en jetjager lige bagefter. Nå, men du er typen, der kunne finde på det jo. Jamen, jeg har jo også penge til det. Ja, det er det jo.